spænder katten igen. Fantastisk at køre en tur med. Det er lige utroligt, den kan være så behagelig. Bortset fra en lille smule vindstøj, men sådan er det. Til trods for, at den har stort set en ny gummiliste over det hele. Men desto mindre, så er det en fornøjelse at cruise her langs Strandvej på vej ind til Kastel, til Forårsmønster. Som altid, så starter den med det samme. Lige varmes op, men der er også en del støbejern, som er koldt. De tre SU'er og den automatshower, den har, fungerer faktisk ganske uklagt. Og har ikke nogen problemer med at starte den op, selv i vinters, da den havde stået. Så mellem jul og nytår var jeg lige ude og startede med det samme. Jamen, Jaguar den er utrolig velkørt, til trods for, at den vejer næsten 2 tons og over 2 meter bred næsten. Så må man sidespejlene klappe ud, så alt. Og 5 meter og 12 lang. Så føles den sgu mere som en ganske almindelig letkørt bil, der vejer næsten det halve. Så er jeg ankommet til Kastellet. Der er mange mennesker. Mange lange køer. Men temperaturen holder. Og det skulle den også gerne. Pænt på 80 grader. Dejlig solskinsvejr. Hesitate is through, no time to wallow in your mind. Try, we can only lose, and our love become a funeral pyre. Come on, baby, light my fire. Yeah, come on, baby, light my fire. Let's try to set the night on fire. Come on.
kan jeg godt den gamle Jaguar, du. Fandt mig dejlig. Ha! Ha! Yes!